Velkommen til det enkle staldkøkken. Jeg hedder Ingeborg. Jeg står bag hestefoderfirmaet Regulator Complete. I den her gennemgang bliver du taget med ind i maskinrummet, så du kan få en indsigt i, hvilke tanker der ligger bag vores målsætning, som er sundhed og balance i hestens krop og sind, så den kan møde arbejde og præstation med overskud og lyst. Her vil du få indsigt i, hvordan hestens krop fungerer, så du kan forstå, hvorfor foder og valg gør en forskel. Du vil få en forståelse for hestens grundlæggende behov, hvad den har brug for at trives. Du vil få viden om, hvad der understøtter sundhed, og hvad der reelt gør en forskel. Du vil få klarhed over, hvad produkterne bidrager med, og hvornår de giver mening at bruge. Fordi viden gør det lettere at træffe de rigtige valg for hesten. For at en hest kan være i balance, for at den kan være sund og glad, er det vigtigt, at dens behov er dækket. Reelt har den kun 3 behov. De behov kan du huske ved, at de begynder med F. Det største og første behov, hesten har, er gode venner. Hesten er et flokdyr. Den har brug for social og fysisk kontakt. Den har brug for forage, det betyder foder. Hesten har en krop, der er skabt til at skal have en lang tykketid. Den har brug for at gå og søge foder, og den gør det stort set hele døgnet. Den har brug for et godt grovfoder, og det der ikke findes i grovfoder, det skal den suppleres med i krybben. Det sidste F er freedom. Hestens krop er skabt til at skulle bevæge sig. Den har brug for bevægelsesfrihed, den har brug for plads til bevægelse, og den har brug for daglig motion. Hvis hesten ikke levede sammen med os, så ville den gå frit, og så ville den i sin søgen efter mad og vand gå 20, 30, 40 km om dagen. Det du kan være sikker på, når hestens behov er dækket, så er sandsynligheden for, at den har det godt i håndtering, træning, opstaldning og fold betydeligt større. Det første F med Friends, det er et foredrag for sig selv, og med Freedom, det er også et foredrag for sig selv. Det her foredrag kommer til at handle om foder. Hvad har en hestekrop egentlig brug for at kunne trives? Den har brug for energi, byggesten, vitaminer, mineraler og fedt. Det får den primært fra sit grovfoder, og grovfoder det kan være græs, hø, rap eller halm. Det indeholder komponenter, der hedder kulhydrat, det er sukker og fibre, det er det vi betegner som energi. Det indeholder protein, det er byggestenene. Det indeholder fedt og olie, det er også energi til hestens krop. Og så indeholder det vitaminer og mineraler, som er igangsættere for de processer, der sker inde i kroppen. Og det, der mangler i grovfodret, det er du nødt til at supplere, altså give i krybben, så hesten får det, den har brug for. Det hesten for eksempel kan mangle, det kan være kulhydrat, ofte i form af fibre. Grovfoder, det kan mangle protein, så er du nødt til at give det i krybben. Det kan også mangle det rigtige fedt, og det mangler altid vitaminer og mineraler. Og det der er vigtigt at vide, uanset hvad du fodrer med, så udløser det en reaktion i hestens krop. Det gør det i tarmene, det gør det i kroppen, og det gør det i hjernen. Så afhængig af hvordan du fodrer, så understøtter det enten sundhed eller bidrager til ubalancer. Når hesten spiser, lad os sige det for eksempel er græs, så er opgaven for kroppen, at det her græs, det kan blive fuldstændig findelt, sådan at kroppen kan få adgang til de næringsstoffer, der er i græsset. Og det første sted findelingen begynder, det er i hestens mund. Her tykker den grovfodret og blander det med spyt. I spyttet er der enzymer, der er med til at hjælpe med, at næringsstofferne bliver adskilt. Det, der kan være en god idé, det er at øve sig i at kigge på hestens mund, se hvordan hesten tykker, ligner det, hvordan de andre heste gør, eller hvis du ser, at det ser ud som om den har nogle problemer, den har foderpakninger, den bruger tungen på en mærkelig måde, den kører ikke bare som en maskine eller en kværn, så er det vigtigt at få fat i en fagperson, der kan kigge i hestens mund og finde ud af, hvorfor det kører sådan. Så
kommer fodret, det bliver transporteret ned gennem hestens spiserør, ned i mavesækken. Og her nede i mavesækken, der er der syre, som skal nedbryde fodret endnu mere, sådan at de næringsstoffer, der er, protein, vitaminer og mineraler, de er klar til optagelse. Her ser du et billede af en mavesæk. Mavesækken er opbygget på den måde, at den nederste del, det er en kirteldel, den kalder man den røde del, som producerer mavesyren, og mavesyren den er så stærk, at hvis du tog din finger og puttede den derned, så ville den simpelthen ætse huden på din finger. Men syren ætser ikke mavens røde del. Der hvor syren begynder at ætse, det er hvis den kommer op i mavesækkens hvide del. Så kan der komme mavesår og andre problematikker. Og hvis man tænker på, at hesten er en kværn, der konstant skal spise, det er det, den er skabt til, så er der ingen problemer med, at hesten har den her mavesyre. Der, hvor problemet opstår, det er, hvis hesten går tom for foder i mange timer. Og hvad er mange timer? Ja, det er nok mere end 6-7 timer. Så kan mavesyren stige op, komme op og påvirke den hvide del, og dermed lave mavesår. Men når hesten ikke går tom, og når hesten bliver fodret kontinuerligt, så har mavesyren en ekstremt vigtig opgave, og det er at få pakket næringsstofferne ud, fordi i næste tarmafsnit, der skal næringsstofferne optages, og det skal de være parat til. Hestens mavesæk har en størrelse på ca. 8-15 liter, afhængig af hestens størrelse. Når fodret er blevet bearbejdet og blandet med mavesyre, sådan at det kan blive spaltet og enhederne kan blive pakket ud, så kører det videre over i 12-fingertarmen og tyndtarmen. I det tarmafsnit, der optages næringsstoffer, der er hurtigere pakket ud. Det vil sige fedt, protein, sukker, stivelse, vitaminer og mineraler. Og der har næringsstofferne et vindue på cirka 15-20 meter, hvor de her næringsstoffer de kan blive pakket ud, og hvor de kan blive optaget. Hvis næringsstofferne ikke når at blive pakket ud, og de ryger uudpakket videre ned i næste tarm, så har hesten ingen mulighed for at optage dem. Så det, der er ekstremt vigtigt at vide, det er, at de vitaminer og mineraler, vi tilfører hesten, skal være i en form, som kan nå at blive pakket ud, så længe det er i 12-fingertarmen og tyndtarmen. For eksempel jern. Vi har masser af jern i vores grovfoder. Det vil sige i vores græs, hø eller vrap. Det, der lige er udfordringen med det jern, der er der. Mineralet er det samme, men problemet er med det jern, der er bundet i græsset. Det er bundet så hårdt, at hestens krop ikke har mulighed for at nå at pakke det ud. Jernet bliver først pakket ud, når det kommer ned i blindtarmen og tyktarmen, men der er der ingen døre fra tarmen og ind i hestens krop, eller transportører, der kan fange jernet og tage det med over. Så det betyder, at alt, der ikke er nået at blive pakket ud inden tyktarmen, det kommer simpelthen ikke ind i hestens krop. Så derfor er det meget vigtigt, at de vitaminer og mineraler, hesten får, de er i en form, der kan nå at blive pakket ud. Nede i blindtarmen og tyktarmen, der optages der væske. Der kommer den her fødegrød flydende ned. Her bliver væsken optaget, så efterhånden som tarmen skrider afsted, så bliver pærerne formet. Men noget af det allervigtigste, der sker hernede, det er, at der bliver nedbrudt fibre. De fibre, som er i grovfodret. Her er der en kæmpe skov af bakterier, som nedbryder og omdanner fibrene til energi. Og det er simpelthen hestens vigtigste energikilde til både hestens krop og til den her skov, som hjælper hesten. Hele vejen fra start til slut i hesten, der er der en tarmvæg, der møder fodret egentlig kroppen. Fordi her optages der næringsstoffer og vand, og hele den her tarmkanal, den er dækket af det, vi kalder et epitellag.
Det, der er vigtigt at vide, det er, at epitellaget har forskellige funktioner i de forskellige tarmafsnit. Det er et tyndt lag fra start til slut, der fuldstændig klar afgør, hvad der må komme ind i kroppen, og hvad der bare skal blive i tarmen. For eksempel ting, der ikke hører til, fordi det skal blive i tarmen, og så kan komme ud med gødningen. Det er kroppens indgangskontrol. Til slut ender alting i endetarmen, foderrester og affaldsstoffer, og det udskilles som hestepærer. Hvis vi begynder at interessere os for hestepærer, så kan de fortælle os en del ting. De viser, hvordan tarmen arbejder. De afspejler vandbalance. Hvor meget væske er der blevet trukket ud af den her grød, der er kørt igennem. Hestepærer viser, hvordan fibrene er blevet omsat, og hvor hurtigt eller hvor langsomt tarmen har bevæget sig. Især den sidste del, blind- og tyktarmen. Flotte hestepærer, det viser, at tarmen fungerer, men flotte hestepærer, de fortæller ingenting om, hesten mangler vitaminer, mineraler, omega-3 eller protein. Vi skal lige tilbage til den her indgangskontrol. Epitellaget, det er en vigtig del af hestens immunforsvar. Fordi hvis det her lag af dørmænd svigter, eller indgangskontrollen svigter, det kan for eksempel ske, hvis der bliver indtaget meget sukker eller meget stivelse, hesten er meget stresset, eller der er foder af dårlig kvalitet, for eksempel det er rådden, eller der er meget mangelfuldt næringsindhold, så gør det, at epitellaget det bliver utæt, og det bliver kaldt for leaky gut. Og et utæt epitellag, det betyder, at normalt så står det skulder ved skulder, men pludselig er der huller. Og konsekvensen af, at der er de her huller, det er, at der er der ingen dørmand. Så der kan uønskede stoffer smutte direkte ind i kroppen, og når det sker, så vil immunforsvaret gå i alarm. Hvad er immunforsvaret? Immunforsvaret, det er kroppens indgangskontrol. Det er simpelthen et netværk af bodyguards og spejdere og specialstyrker, der konstant patruljerer og beskytter mod ubudne gæster som virus og bakterier. Immunforsvaret, det samarbejder i hele kroppen, og det er massivt til stede der, hvor kroppen møder verden, altså inde i tarmen. Det er i næsen og i munden og i luftvejene. Det her støv og foder og luft kommer ind, og slimhinderne i kroppen, det er kroppens første filter. Så er der tarmen. Alt foder passerer her, og en tarm i balance, det hjælper kroppen med at skelne mellem det, der er i orden at slippe ind, og det, der skal stoppes. Immunforsvaret, det sidder i blodet. Det er de hvide blodlegemer, der cirkulerer rundt i kroppen og reagerer, hvis noget er galt. Det dannes i knoglemarven. Det er i lymfesystemet. Det er simpelthen kontrolposter, der koordinerer immunforsvarets reaktion. Kort sagt, balance i kroppen er grundlaget for et velfungerende immunforsvar. Hvis immunforsvaret ikke kan klare opgaven, så hidkaldes eller aktiveres inflammationen. Hvad er inflammation? Inflammationen, det er kroppens måde at reparere skader og håndtere virus og bakterier på, der er større end hvad immunforsvaret kan klare. Inflammationen, den aktiveres, når kroppens beskyttelseshær, altså immunforsvaret, opdager, at noget er galt. For eksempel ved infektion, bakterie eller virus. Når hesten får en skade, når den er overbelastet, eller hvis der er en irritation. Kroppen gør altid sit bedste ud fra de forudsætninger, der er. Det vil sige, at der var reelt kun 3 forudsætninger. Hesten har brug for venner, den har brug for foder, og den har brug for freedom. Og hvis nu 1 eller 2 eller 3 af de her forudsætninger, de er lave, så har hesten problemer. Kroppen søger konstant balance og orden for at skabe de bedste betingelser for heling og overlevelse. Hvad gør en inflammation, når den er i balance? Det er simpelthen kroppens naturlige beskyttelse. Inflammationen, den hjælper på at reparere en skade. Den hjælper på at afgrænse, at det kun er her, det går galt i kroppen. Og så fjerner den skadelige stoffer og sætter gang i helingen. Inflammationen, den er simpelthen nødvendig for kroppen, for at den kan blive beskyttet og blive repareret. Hvad sker der så, når inflammationen er et problem?
Den bliver skadelig, når den varer for længe, når den bare bliver ved med at rydde op, eller rydde for meget op i kroppen, eller simpelthen ikke reguleres ordentligt. Så skader den kroppens eget væv i stedet for at beskytte det. Kort sagt, en inflammation den skal tændes, altså den skal rydde op, men den skal også slukkes igen. For at en inflammation kan slukkes, så har kroppen behov for, at der er visse næringsstoffer til stede. I høj grad omega-3, derefter zink, magnesium, selen, vitaminerne A, D og E og antioxidanter. Når kroppen har de ingredienser eller de hjælpere, så kan den slukke og afrunde inflammationen. Hvorimod hvis de mangler, så kan inflammationen stå på betydeligt længere. Så alt starter med fodret. Fodret er en af de 3 nøgler til hestens sundhed. Det danner fundamentet, som alt andet bygger på. Når hesten får det rigtige foder, sætter det gang i en positiv kædereaktion, hvor hele kroppen påvirkes. Fodret kommer ind i munden og ned i mavesækken, ned i tarmene, ned til mikroorganismerne, ned til det her epitellag, ned til immunforsvaret og inflammation, hvis immunforsvaret ikke kan klare de udfordringer, der er i fodret. Det sender så signalstoffer til hjernen, det påvirker adfærden, det påvirker blodet og lymfen og de indre organer, det påvirker knogler, led, brusk, sener, muskler, hud, pels, hove og præstation. Med andre ord, en sund krop giver en klar hjerne og lyst til bevægelse. Og samtidig får hesten meget mere ud af venskaber og samvær, træning og eventuel behandling. Hvilke foder har vi at fodre hesten med, og hvilke ord bruger vi om foder? Vi siger grovfoder, som også benævnes som stråfoder. Vi kalder det kraftfoder og fuldfoder, og vi har et udtryk, der hedder tilskudsfoder. Grovfoder, det er græs, hø, vrab og halm. Det består af kulhydrat, altså sukker og fibre, det er energi. Det består af protein, det er byggesten. Det består af fedt og olie, som også er energi til kroppen, og så består det af vitaminer og mineraler, som vi kan kalde igangsættere. Kraftfoder og fuldfoder, det er højt på kalorier, og det kan være med korn, som for eksempel havre, byg, fibre, mysli osv. Det kalder vi kulhydrat. Så er der protein i, og der er fedt og olie i, og der er vitaminer og mineraler. Og kraftfoder og fuldfoder er det samme. Den sidste benævnelse, det er tilskudsfoder. Det er lav på kalorier, og det er uden korn, altså uden kulhydrat. Det indeholder protein, fedt og olie, vitaminer og mineraler. Tilskudsfoder kaldes også kraftfoder og fuldfoder, så forvirringen er total. Grovfodret eller stråfodret, det er altid grundlaget. Resten skal gives i krybben efter behov. Regulator Complets produkter er et tilskudsfoder. Udgangspunktet ved fodring af en hest, det er altid gråt grovfoder, altså græs, rab, hø, halm. Hvordan kan vi vurdere det? Det, der er let for os at se på, det er, hvordan har hygiejnen det. Det er vigtigt, at det er fri for støv, skimmel og svamp. Og så vil vi meget gerne have et balanceret næringsforhold, altså god balance mellem kulhydrat, mellem protein, vitaminer og mineraler. Og hvis vi ikke har en grovfoderanalyse, så er der altid usikkerhed om, hvor meget sukker er der i, hvordan ser det ud med protein, hvordan ser det ud med fiber, hvordan har vitaminer og mineraler det, fordi det er simpelthen hestens forudsætning. Så en grovfoderanalyse, det giver klarhed og overblik. Hvordan kan en foderplan se ud for 100 kg rask hest? Og det vil sige, har du nu en 600 kg hest, ja, så ganger du de her tal med 6. Grovfodret har den brug for at få ca. 1,5 til 2 kg af, og meget gerne, hvis du har adgang til vorbyghalm, så er det godt for hesten at have det og tykke i også. Og så skal man reelt bare supplere med det, som grovfodret mangler. Grovfodret indeholder aldrig tilstrækkelige vitaminer og mineraler, så altid vitaminer og mineraler oven i grovfodret.
Hvis grovfodret mangler protein, så er du nødt til at give hesten det i krybben. Hvis det mangler ekstra fiber, så skal du også give det i krybben. Grovfoder mangler stort set altid omega-3, og altid mangler det salt. Grovfoder det skal fordeles ligeligt over døgnet i 3-4 fodringer, hvis ikke hesten har mulighed for at få det ad libitum. Derudover husk motion og gode venner. Hestens krop har brug for salt. Den har brug for ca. 14 gram per 100 kg om dagen hver eneste dag, bare for at dække det almindelige behov, den har, hvis den går på fold. Hvis hesten bruger mere energi, f.eks. ved leg, træning, stress, drægtighed eller diegivning, så kan behovet øges op til det dobbelte. Det skyldes, at kroppen bruger det, og den taber salt i sved, vejrtrækning og urin. Det er der fuldstændig videnskabelig klarhed over. Det siger INRA, de europæiske anbefalinger, det siger de i USA, det siger de i Sverige, og det siger danske dyrlæge Nanna Luthersen også. Så forskningen peger i samme retning. Salt er livsnødvendigt for, at hesten kan fungere. Salt spaltes i natrium og klorid, som er nødvendigt for, at de kemiske processer kan fungere i kroppen. Salt holder væske- og elektrolytbalancen i orden. Det gør det muligt for nerver og muskler at arbejde korrekt, og det stimulerer tørst, så det forebygger dehydrering og kolik. Uden nok salt kan hesten hverken udnytte træning eller foder optimalt. Manglende salt kan give hurtigere træthed og mindre arbejdslyst og mindre glæde. Hesten har svært ved at opbygge muskler. Den er mere sårbar over for ømhed i hove, muskler, led og sener. Der er dårligere fordøjelse og øget risiko for kolik. Saltmangel kan føre til kolik simpelthen fordi hesten drikker for lidt. Udover salt, så findes der andre næringsstoffer til kroppen. Det ene af dem det er kulhydrat. Det er energi i forskellige hastigheder. Alle kulhydrater består af sukker. Forskellen er, hvor hurtigt kroppen får energien. Sukker det er hurtig energi, som går direkte i blodet. Stivelse det er den anden type af kulhydrat. Det bliver først lavet om til sukker, så derfor er energien en lille smule langsommere end ren sukker. Og så er der den tredje form for kulhydrat, det er fibre. Det skal helt ned i hestens stortarm for at blive omsat og for at vi kan få frigivet sukkeret. Så det giver en langsom energi, men til gengæld en meget stabil energi. De kulhydrater, der findes i grovfoder, det er primært fibre og så varierende mængder af sukker. Der er stort set ingen stivelse i grovfoder. Fiber giver en stabil energi, hvorimod de kulhydrater, der findes i korn, det er mest stivelse, som hurtigt omdannes til sukker, og dermed giver det større blodsukkerudsving i hestens krop. Protein er et andet næringsstof, som hesten skal have. Protein det er kroppens byggemateriale, det er værktøj og signaler. Det består af aminosyre, og det kommer ind i hestens krop via foderet. Protein kan de fleste tænke på, som om det har noget med muskulaturen at gøre. Det er også rigtigt, men protein indgår i adskillige mange andre sammenhænge. Det er en del af kroppens enzymer, hormoner, signalstoffer, cellemembraner, receptorer i hestens nervesystem og signaloverførsel. Det transporterer ilt, sukker, protein, fedt, mineraler og vitaminer i blodet. Det regulerer væske- og syre-base-balancen. Det indgår i slimhinder og tarmepitel. Det var den her indvendige side af tarmen. Det indgår i hestens tarmflora, i immunforsvaret, i energiomsætning, altså hvordan cellerne arbejder i hestens krop, hvordan musklerne trækker sig sammen. Det indgår i muskulaturen, i sener, i ligamenter, i bindevæv, i knogler, i horn og hov, i vævsheling og reparation. Og det betyder, mangler kroppen protein, så prioriterer den. Der er altid noget, der kommer først, og det betyder, at der er andre, der ikke altid kan få, og så må de undvære. Et andet næringsstof fra foderet er fedt eller olie. Overordnet set er fedt en energikilde for kroppen. Det kan gives enten som fast fedt eller flydende olie. Hvad er forskellen? Fast fedt bidrager primært med energi. Olie
bidrager primært med fedtsyre som omega-3 og omega-6. Både fedt og olie indeholder fedtsyre. Hvad bruger kroppen fedtsyrene til? De bruges til energi, til celleopbygning, altså de her membraner, der er om hver eneste en af kroppens celler. De regulerer kroppens processer som inflammation og immunrespons. Omega-6 fra grovfoder, altså det, der findes i græs, vrap og hø, det indeholder naturlig og tilstrækkelig omega-6. Det er relativt stabilt, og det kan bevares under lagring og tørring. I modsætning til omega-3, som reduceres meget under tørring og lagring. Så heste får som udgangspunkt nok omega-6 fra grovfoder, hvorimod omega-3 stort set altid mangler. Hvad er omega-3, og hvorfor er det vigtigt? Det er en essentiel fedtsyre. Det betyder, at kroppen har brug for det, og hestene kan ikke selv danne det. Det bruges i alle kroppens celler, især i cellemembranen. Omega-3's opgave er at holde hængslerne smurte, sådan at dørene let kan åbnes, så næringsstoffer let kan komme ind, og andre døre kan åbnes, så affaldsstoffer let kan komme ud. Ved mangel på omega-3, så bliver den her cellemembran stiv. Dørene de åbner og lukker ikke effektivt, så det betyder, at cellerne de bliver ernæret dårligere. Det kan svække immunforsvaret, og det kan skabe ubalance i inflammationen, som påvirker hele kroppen. Altså omega-3 er nødvendig for at kunne slukke inflammationen. Hvilke tegn kan der være ved omega-3-mangel? Hud og pels, som sommereksem, kløe, allergi, skæl, tør hud eller trist pels. Led og bevægelighed, hævede ømme led, langsom heling efter skader og kronisk inflammation. Adfærd og energi, træthed, energimangel, irritabilitet eller rastløshed, svækket indlæring eller lav stresstærskel. Immunforsvar og sårheling. Der er øget modtagelighed over for infektioner og dårligere sårheling. Organfunktion, nedsat leverfunktion, høj risiko ved fedtlever, især ved EMS. Forplantning, kan være dårlig frugtbarhed og nedsat sædkvalitet. Fordøjelsen kan bære præg af diarré, efterløb og forstoppelse eller tør afføring. Søvn og præstation, søvnforstyrrelser og nedsat præstation. Hvad er det ideelle forhold mellem omega-6 og omega-3? Cirka 1:1 og op til 4:1, altså 1 omega-6, 1 omega-3. Jo tættere det ligger på hinanden, jo bedre regulering er der af inflammation. Det vil sige, hvis hesten kun får sit grovfoder, som ikke indeholder omega-3, så kan omega-6 være meget høj, og dermed en inflammation, der har svært ved at afrunde og slutte. Den her slide viser, hvordan omega-3-familien ser ud, og hvordan omega-6-familien ser ud. Det, jeg vil tale om her, det er omega-3. Og at omega-3 findes i 2 former, og de former hesten kan bruge, og kroppen kan optage, det er det, der hedder EPA og DHA. Hvis omega-3 kommer ind i kroppen i form af ALA, så skal ALA gennemgå en stor proces, hvor der skal være tilstrækkelige vitaminer og mineraler, og hesten skal være rimelig afbalanceret. Og når hesten nu får ALA ind i kroppen, som for eksempel via græs, så er hesten så ringe til det, at den rent faktisk kun kan omdanne 1-3% af ALA til EPA og DHA. Der hvor EPA og DHA findes naturligt, det er i fiskeolie og algeolie. EPA, det er, som vi har talt om mange gange, inflammationsdæmpende. Det øger og støtter kroppens produktion og funktioner af det, der hedder endokannabinoider. Så tænker du, er det det, hun taler om? Ja, det er det. Det er simpelthen smertedæmpende for hestens krop at have EPA og DHA. Hvilke omega-3 kilder findes der til heste? Frisk sommer kogræs
i modsætning til slankegræs, altså lavfruktanholdige græsarter, det indeholder ALA, altså den her form for omega-3, som kroppen er nødt til og skal omdanne, for at den kan blive til EPA og DHA. Det samme gør der indeholder hø, for det er græs, men som vi talte om tidligere, så er det reduceret betydeligt. Vrab er også reduceret meget med indholdet af ALA, og det der er forskel på sommergræs, det er, at heste går der og spiser stort set hele døgnet, og dermed får tilstrækkelig mængde græs, altså 40, 50, 60 kilo. Og heste er så ringe til at omdanne, men fordi mængden af foder er så massiv, så får de forholdsvis meget, så de kan omdanne, og dermed får den mængde ALA, der skal til, så de kan få den mængde, de har brug for af EPA og DHA. Hørfrø indeholder forstadiet ALA, det samme gør olien, rapsolie, chiafrøolie, havreolie er også i forstadiet APA, og så har jeg lige taget med her, hvor meget omega-6 der er i havreolie, altså den har en stor mængde af inflammationsopregulerende omega-6. Hampeolie har ALA, sortkommen, den udskiller sig, fordi den indeholder faktisk naturligt EPA og DHA, cirka med 8%. Indholdet af omega-6 er også højt i sortkommen, hvorimod fiskeolie og algeolie indeholder den rene optagelige del af EPA og DHA, som kroppen har brug for. Så hvis vi lige ser på sådan en graf her, så kan du se, at hampeolie, hørfrøolie og chiafrøolie indeholder 0 af EPA og DHA, hvorimod sortkommen indeholder ca. 8%, fiskeolie godt og vel 20%, men algeolien indeholder lige knap 60%. Og grunden til, at algeolien er så høj, det er fordi, jeg skal lige tale om fisken først. Grunden til, at fisken indeholder ca. 20-25%, det er, at fisken svømmer rundt ude i havet, den spiser en mindre fisk, der spiser en mindre fisk, som har spist en alge. Algen er producenten af omega-3, og jeg kan godt forestille mig, hvad der er sket fra alge til fisk. Der har vi jo puttet alt muligt ud i havet, som fiskeolien måske også indeholder. Så hvis der bliver indtaget fiskeolie, er det med risiko for, hvis den ikke er behandlet tilstrækkeligt, at der også kan være tungmetaller, forurening og mikroplast i. Hvorimod den her algeolie, det er en alge, man har taget algen fra havet, taget den ind på land, puttet det i store tanke. Alt er bæredygtigt og grønt og CO2-neutral, og det har faktisk, sådan 3 liter algeolie, det har faktisk skånet 180 kilo vildt fanget fisks liv. Omega-3, det er markedets stærkeste indhold, det er 58%. Der er en lille andel af omega-6, og hvis vi lige kigger på doseringen, så per 100 kilo hest, så ligger det mellem 2,5 milliliter til 5 ml om dagen. Ved drægtighed øges det, og ved konkurrence og terapeutiske doser, det vil sige, hvor hesten har ekstra behov, øges det også. Vitaminer og mineraler. Hvad er vitaminer og mineralers opgave? Vitaminer og mineraler, de er igangsætter, og mineraler, det er byggesten og medspillere. Begge er nødvendige for, at kroppen kan fungere normalt. Tænk på, at vitaminer og mineraler, det er ligesom nøgler. De låser op og får kroppens systemer til at arbejde. Så hvis du tænker på, at du har en bil uden nøgle, så kan du ikke tænde, og styringen starter heller ikke. Og det betyder for hesten, uden tilstrækkelige vitaminer og mineraler, så kan de her processer i kroppen ikke forløbe normalt og effektivt. Forestil dig, at det, der sker inde i kroppen, det er som en dominokæde. Hver dominobrik repræsenterer et næringsstof, og de er alle sammen afhængige af hinanden. Når næringsstofferne er til stede, så kan kædereaktionen løbe hele vejen igennem, og kroppen kan udføre sine opgaver, som for eksempel at sikre god fordøjelse, en sund hud, stærke hove og sener, plus alle de andre processer. Men mangler der bare ét næringsstof, så stopper processen, og så kan kroppen ganske enkelt ikke danne det, der er nødvendigt for at fungere optimalt, også selvom alle andre næringsstoffer er til stede i tilstrækkelige mængder.
og det er her ubalancerne og bekymringerne opstår. Nu har du fået en grundforståelse for hestens behov og hvad det er, der gør, at kroppen kan trives og hesten kan være sund og rask. Så hvordan kommer vi så videre? Vi ved, at udgangspunktet det er grovfoder, og det grovfoder mangler, det har vi så 2 muligheder for at tilføje. Det er enten som kraftfoder eller tilskudsfoder. Grovfoder det er primært græs, hø eller vrab, og det er energi og byggesten til hestens krop. Kraftfoder og fuldfoder det er også energi og byggesten til hestens krop. Og tilskudsfoder det er lav på kalorier, og det er primær byggesten. Og hvis vi igen lige kigger på, hvad var det, der er Regulator Completes mål? Det er, at hesten har sundhed og balance i krop og sind, så den kan møde arbejde og præstation med overskud og lyst. Og med det mål for øje, så skal du vide, at vores filosofi er, at hesten skal have det, den har brug for, samlet og biologisk korrekt. Og for dig, der står for fodring, der skal det være enkelt og let. Du skal have tryghed i, at fundamentet er gennemarbejdet og testet, at hesten får en høj dækning, der understøtter dens biologiske reservekapacitet. Det er baseret på KER-anbefalinger. Det er produceret i Danmark. Fordi det er så enkelt, at sunde heste giver færre bekymringer og færre uforudsete udgifter. Og der er fuldstændig lighedstegn med, at det skaber større glæde og værdi hos ejeren. Den har jeg virkelig glædet mig til at skulle vise, fordi den gode nyhed i alt det her, det er, at det er aldrig for sent at ændre det til noget bedre. Jeg fortalte før, at vi er interesseret i en biologisk reservekapacitet, og det betyder, det er, at vi vil give hesten en grundråstyrke, der kommer fra ernæring, og som hjælper dem ved stress og inflammation. Og hvis vi lige kigger over på grafen på den gule linje, så kan du se, at op ved mærket 75-80%, der kan samtlige heste performe og breede. Det betyder, at de kan rent faktisk præstere, og de kan også give deres gener videre, altså avle. Rigtig mange hestefoderfirmaer lægger hestens vitamin- og mineralindtag her. Og så kan man så tilkøbe rigtig mange forskellige ting, hvis man ønsker at lægge det højere, eller hvis man mærker, at hesten ikke fungerer. Der ønsker jeg ikke, at Regulator Complete skal ligge, eller der ønsker vi ikke, at Regulator Complete skal ligge. Vi vil simpelthen derop over de 100%, fordi vi opfatter hestens krop som en konto. Hvis den hele tiden kun lige har til dagen og vejen, så de naturlige perioder, som hesten møder i sit liv, ekstra belastning, ekstra stress, flytning, grovfoder er måske ikke lige, som det kunne have været. Der vil vi putte ekstra penge ind på kroppens konto, sådan at der er noget at betale med. Og når jeg nu siger ordet betale med, uanset om du køber en hest til 1 million, så vil jeg forestille mig, at du ønsker at give hesten de absolut bedste vilkår, for at kroppen kan arbejde, for at de gener, hesten er født med, rent faktisk kan optimeres og udleve sit fulde jeg. Og i den anden ende af skalaen, hvis du har 25.000 at købe en hest for, så tror jeg, det er de færreste, der smiler, når regningen for uforudsete udgifter kommer. Nu kommer vi til vores produkter. Vi har de produkter, du ser her på skærmen. De første 3 er vitaminer og mineraler. Det er Supreme Minerals, også kaldet SM, Everyday Happy, EDH, Peak Performance, PP. Dertil så har vi 2 fibre, plus fibermash, det er en lavkalorie, og plus energy fibermash, det er en højkalorie. Så har vi algeolien, og så har vi noget, der hedder RC Movement. Dertil har vi salt. I Supreme Minerals, i Everyday Happy og Peak Performance er der ens vitamin- og mineralindhold. Vitaminerne og mineralerne hjælper kroppen med
at have energi i hverdagen, også til arbejde, til at muskler, nerver og immunforsvar fungerer som de skal, til indlæring og hukommelse, til knogler, tænder og hove, at de holdes sunde. Vitaminerne og mineralerne beskytter cellerne, når hesten belastes ved det, man kalder oxidativ stress, og generelt hjælper hesten med stresshåndtering. Afhængig af hestens livssituation, så er der 3 valg for vitaminer og mineraler. Det første valg, det hedder Supreme Minerals. Det er rene vitaminer og mineraler og med aminosyrerne lysin og methionin. Derudover så er der ingen andre ingredienser eller smagstoffer. Supreme Minerals er til heste, hvor hverdagen fungerer. Så er der Everyday Happy. Det er de samme vitaminer og mineraler og aminosyre, og derudover så har vi tilsat hørfrø, spirulina, aroniabær og kisel og RC Herbal Fusion. Everyday Happy er til den hest, hvor hverdagen fungerer, men hvor der ønskes et bredere dagligt fundament. Det sidste valg, det er det, der hedder Peak Performance. Her er det de samme vitaminer, mineraler og aminosyre. Her har vi taget hørfrøene ud og erstattet det med algeolien og RC Movement. Jeg kommer ind på lige lidt senere, hvad det er. Og derudover så har vi spirulina og chlorella, aroniabær, kisel og RC Herbal Fusion, og det er til hesten, der har et øget behov. Den ene eller den anden grund. I Supreme Minerals, der er der de her vitaminer, mineraler og aminosyre. Og Supreme Minerals, det er et pulver, som du kan give hesten i fri adgang i krybe eller microfeeder. Det dækker både mikro- og makromineraler. Der er ingen ekstra tilsætning eller smagstoffer, og det bidrager til den biologiske reservekapacitet. Og hvad det betyder for hesten, det er, at græs og grovfoder det varierer, og her udligner Supreme Minerals manglerne. Det bidrager til daglig balance og stabilitet i kroppen. Det giver et stabilt energiniveau, og hesten den kan selv regulere sit indtag efter behov, hvilket de fleste heste kan finde ud af. Hvornår kan Supreme Minerals være det rigtige valg? Det kan du for eksempel til heste på døgngræs eller heste, der har fri adgang til vrap og hø. Ved heste, der er i allergiudredning, og den går til alle hestetyper, føl, ungheste, avl og voksne. Eller hvor man er i den situation, hvor der er ekstra stress, der er traumer, der er skiftende forhold, der kan være sygdom eller anden usikkerhed, hvor det kan være svært at vurdere, hvad er hestens behov. Så kan man give det som fri adgang. Man hænger det simpelthen op i en krybe, enten i løsdriften eller i den boks, hvor hesten bor. På trods af, at du måske i forvejen giver den Everyday Happy eller Peak Performance. Supreme Minerals, det er, hvor hverdagen fungerer, og hvor der ønskes et fleksibelt vitamin- og mineraltilskud, som hesten selv kan regulere. Hvad er der i Everyday Happy ud over vitaminer og mineraler? Der er fibre, der er fedtsyre, og der er plantebaserede råvarer. Og så er der bær, alger og urter, og algerne det er spirulinaen. Og så er der de her, der alle indeholder de her sekundære næringsstoffer, som bidrager med ekstra antioxidanter og dermed ekstra biologisk reservekapacitet. Det betyder for hesten, at der er god mulighed for en stabil fordøjelse, og det bidrager til daglig balance og stabilitet i kroppen, og det giver et jævnt og stabilt energiniveau. Hvornår vælges Everyday Happy? Det er til heste, der er begrænset i deres grovfoder. Så fordi begrænsningen i grovfoder giver en mindre diversitet i tarmen og dermed mindre ernæring til hestens tarmflora. Everyday Happy er god til heste i let til moderat arbejde, hvor balance vægtes højere end intensitet i arbejdet. Og til heste, hvor man i den grad vil undgå mange separate tilskud. Altså til heste, hvor hverdagen fungerer og hvor der ønskes et bredere dagligt fundament. Hvad er der så i Peak Performance ud over vitaminer og mineraler? Der er den koncentrerede omega-3, der er komponenten til led og bindevæv, altså den her, der hedder RC Movement.
Der er endnu flere plantebaserede råvarer og naturlige plantestoffer. Hvad betyder det for hesten? Det bidrager til kroppen i perioder med øget belastning, bidrager til øget restitution efter arbejde og understøtter kroppen i perioder med højere krav. Hvornår kan det være det rigtige valg? Det er det ved hårdere træning, i konkurrence- og sportsperioder, ved avl, vækst eller særlige belastninger. Peak performance er det daglige fundament, når hestens livssituation stiller øgede krav til fodringen. Vi har 2 mash. Den ene lavkalorie mash plus fiber mash, der er kendt for sin stabilisering af maven. Den anden hedder plus energy fiber mash, der indeholder en høj mængde kalorier, altså ekstra arbejdsenergi, som i høj grad kommer fra hørfrø. Hvad er vores mash egentlig? Det er fiberbaseret foder, der bidrager med fibre i tarmen og som understøtter flydelaget i mavesækken. Det kan fungere som bærer af vitaminer og mineraler gennem tarmen, så de optages jævnt. Det bidrager til et øget vandindhold i mave-tarmkanalen, og det understøtter dermed en normal tarmfunktion. Råvarerne i begge mash bidrager med et balanceret indhold af makromineralerne: calcium, fosfor, magnesium. Og de 3 mineraler er nødvendige for al energiomsætning i hestens krop, i muskler, tarme og hjerne. Og vores mash, de kan gives både tørt eller opblødt med vand. Lavkaloriemassen plus fibermasse, der er ingen tilsatte vitaminer og mineraler, og den er udviklet til at støtte hestens mikroflora i tarmen. Den effektiviserer forbrændingen, og den giver en stabil energi, der øger hestens arbejdsevne og udholdenhed. Den her lavkaloriemasse, den er særlig velegnet til heste med overvægt, en følsom mave, med tendens til diarré og efterløb. Den er især god før træning, før transport, miljøskifte og som flydelag. Det er ren forkælelse, uden du behøver at tænke på kalorierne. Højkaloriemassen plus energy fiber mash, der er heller ingen tilsatte vitaminer og mineraler. Og det betyder altså, at du har frihed til at give en lille mængde eller en stor mængde. Den er udviklet til at give et højt energiindhold uden store blodsukkerudsving. Den understøtter kroppen i forbindelse med præstation og efterfølgende restitution. Den hjælper med vægtøgning eller det, at hesten holder vægten og bevarer muskelmasse. Den giver langvarig og stabil energi, der styrker arbejdsevne og udholdenhed. Den er særlig velegnet til heste, der er for tynde, der er aktive med høj arbejdsintensitet, der er i konkurrence eller sport, eller ældre heste, som taber muskelmasse eller huld, eller diegivende hopper eller heste i vækst. Det er ren forkælelse med fokus på stabil blodsukker og effektiv udnyttelse af energien. Kan plus fiber mash og plus energy fiber mash kombineres? Ja, det kan de. Når du vil have ekstra energi og samtidig en stabil fordøjelse, og du vil have en bedre udnyttelse af foderet, f.eks. hvis du giver højere mængder, og du vil have ro i hestens tarmsystem, selv i pressede situationer. Kort sagt, hvis du kombinerer de to, så får du både den stabile mave og mere energi. Plus fiber mash, den gør fordøjelsen klar, og plus energy fiber mash leverer energien, hvis hesten har brug for det. I begge vores mash, både højkalorie og lavkalorie, i Everyday Happy og i Peak Performance, har vi tilsat en stor mængde urter. Dem kalder vi for RC Herbal Fusion. Det er urter, der skal understøtte hestens fordøjelse, immunforsvaret og stofskiftet, og som bidrager med naturlig duft og smag. Det du ser her er RC Movement. Det er 100% ren æggeskaldsmembran. Det bidrager til en normal funktion af led, brusk, knogler, sener, muskler, hud og fascier, mavesæk og tarm. Altså, det støtter kroppens naturlige håndtering af inflammation. Det er et ekstremt stærkt produkt. Det er det, vi har blandet i Peak Performance, men ønsker du det i sin rene form, så kan du altså få det her. Der er masser af videnskabeligt dokumenterede studier,
både på heste og på hunde og på mennesker. Doseringen per 100 kilo, uanset hvilket pattedyr vi taler om, det er vedligehold cirka 1 gram om dagen, og hvor der er akut behov for ekstra heling op til 6 gram per 100 kilo dagligt. Nu vil jeg komme ind på ubalancer. Den hvide hest har en ubalance, den brune pony har en ubalance. De fleste af os har svært ved at se på den hvide hest. De fleste af os har måske vendet sig til at kigge på den brune, men uanset hvilken hest vi taler om her på den her slide, så har begge ubalancer i kroppen. Den her slide har vi set på før, men det er lige for at gentage, hvor er det hesten får sin energi fra. Det får den primært fra sit grovfoder. Den får det også det, den får i krybben. Og det foder altid gør, det udløser en reaktion i hestens tarme, i hestens krop og i hestens hjerne. Og det, der er så vigtigt at vide, det er, at det, du fodrer med, enten understøtter sundhed eller bidrager til ubalance. Og lad os nu tage et problem, som er kæmpestor for rigtig mange af hestene. Det er, at hesten bliver for tyk. Og inden vi kan begynde at overveje, hvornår er en hest tyk, så er det meget vigtigt, at vi er opmærksom på, hvor sidder hestens fedtdepoter. Og øv dig i at mærke på din hest dagligt. En af de første steder, hvor sukkeret bliver omdannet i kroppen og sætter sig som fedt, det er i hestens nakke. Så øv dig i, når din hest står med hovedet nede, mærk, hvordan mærkes det op på hestens nakke. Er den hård som en bicepsmuskel at mærke på, så kan du være helt 100 på, at så er hestens krop i ubalance. Den skal altid være blød at mærke på, ligesom sådan en mormormuskel her. Et andet sted, hvis man nu forestiller sig, at man stiller hesten på bagbenene og kigger på den, som om det var et menneske, lige for bedre at huske, hvor fedtdepoterne er henne. Så kan heste have fedtdepoter mange forskellige steder. Nogle har dem lige her, lige efter manken. Mærk der hvor 5-tallet er, det er nede, hvor hesten reelt har sin overarm. Der kan den faktisk også have fedtdepoter omkring skulderbladene også. Ned af hestens ryg, ned af hestens bagdel. Hvis du tager din hånd fra træeren på billedet og glider ned over hestens ribben, der er der nogle heste, der simpelthen har nærmest sådan en sadeltaske af fedt, hvor alt sukkeret er blevet puttet i depot som fedt. Nede fra hestens navle og ned mod hestens skamben, der kan også være et rigtig fint fedtdepot, og det var det, vi tit ser ved de overvægtige valakker. På indvendig side af hestens lår, ligesom mange mennesker også sætter fedtdepoter der, kan også sidde et fedtdepot. Så øv dig i at mærke, hvordan står det til på din hest. Og fedtdepoterne kommer med et overindtag af sukker. Og sukker er jo en kulhydrat. Hvor meget sukker tåler en nøjsom hest? I rundtal cirka et halvt gram per kilo kropsvægt. Det vil sige, for en 400 kilo hest, så må den maksimalt om dagen få mellem 2 til 400 gram sukker. Hvis vi kigger på en vrap, hvor meget sukker er der i 6 kilo vrap? Det ved vi reelt kun, hvis vi har en analyse. Men lad os lige kigge på en vrap, som har 7% sukker. I rundetal, så indeholder de her 6 kilo vrap 300 gram sukker til hesten, og det er inden for det, hestens krop kan have med at gøre. Med 20% sukker, som godt nok lyder voldsomt, men ikke er unormalt, der får hesten i de samme 6 kilo vrap lige knap 1 kilo sukker om dagen. Og vi ved, at hvis du fodrer hesten med mere end 2 gram sukker per kilo kropsvægt, så er risikoen for sygdom og inflammation ganske stor. Hvad kan der ske, når hesten får for meget sukker? Ofte kommer der forfangenhed, og det er fordi, at det her sukker, det kan slet ikke nå at blive optaget. Så ryger i hestens tyndtarm, hvor det skulle optages, så ryger det uoptaget ned i stortarmen. Og den der skov, der er i stortarmen, den kan slet ikke tåle det her chok af sukker. Der ændres pH, og så dør mikrofloraen. Og de mikroflorer giver problemer. De giftstoffer, de udskiller i forbindelse med deres død, giver problemer i hele hestens krop.
og ned i hestens hove. Stofskifte og vægt. For meget sukker bidrager til overvægt, fedtdepoter og ubalancer, og især hos disponerede heste, altså med EMS og PPID. Tarm og mave. Overskydende sukker kan forstyrre tarmfloraen og giver øget risiko for kolik og fordøjelsesproblemer og inflammation. Gentagende sukkerbelastning kan øge inflammationen i hele kroppen og dermed påvirke hestens bevægelighed og generelle velbefindende. Nu tager vi bare en lille en her. Hvor meget sukker kan en 400 kilo hest få fra græs? I rundtal cirka 1,5 kilo om dagen. Det betyder, at selv få timer på sukkerholdig græs kan føre til et højt kritisk indtag for en nøjsom hest, og dermed i risiko for overvægt, forfangenhed, insulinresistens og stofskifteproblemer. Hvornår kan hesten typisk tåle græs, og findes der overhovedet tommelfingerregler for, hvornår der kan være mindre sukker i græsset? Det gør der faktisk. Der er højere risiko på solrige dage kombineret med kolde nætter, typisk når natten er under 10 grader. Her kan græsset indeholde mere sukker den efterfølgende dag. Der er mere sikre græsningstidspunkter, og det er en tidlig morgen efter en varm nat, det vil sige, hvor temperaturen er over 10 grader, eller overskyede dage, hvor sukkerdannelsen i græsset ofte er lavere. Gode tiltag i risikoperioder. Vælg grovfoder med dokumenteret lav sukker som alternativ for græs. Rigtig mange af de nøjsomme heste, de tåler ikke fri adgang til græs. Overvej en græsmundkurv af god kvalitet. Brug begrænset tidsgræsning og få foretaget en grovfoderanalyse for at have et præcist overblik over, hvad er det du har af foder til din hest. Her skal vi tale om, hvor meget råprotein en 400 kilo hest typisk har brug for. Dens behov er ca. 550-600 gram om dagen, svarende til ca. 1,5 gram per kilo hest. Og vrap alene dækker ikke altid behovet. For eksempel har du en vrap med analyse, der viser, at råproteinet er 6%, så er det per kilo foder, du giver hesten, der får den ca. 45 gram. Og får hesten nu 6 kilo vrap, så får den ca. 270 gram, får den 8 kilo vrap, får den ca. 360 gram. Så det vil sige, at i rundetal, der får hesten kun halvdelen af dens behov. Hesten mangler protein og har brug for at blive suppleret med det i form af krybefodret. Findes der vrap, der indeholder tilstrækkelig protein? Ja, det gør der faktisk. Og hvis hesten skal nøjes med de her 6-7 kilo vrap, så skal proteinindholdet op og ligge på godt 11%. Hvis hestens grovfoder mangler protein, hvilke muligheder har du så for at supplere hesten med ekstra protein? Altså, hvad kan du give den i krybben? Der er forskellige råvarer, og det vi næsten altid anbefaler, det er sojaskrå, fordi sojaskrås indhold af råprotein er høj, ca. 50%. Sukkerindholdet og stivelsesindholdet er forholdsvis lavt. Lucerne er også en god kilde, der er råproteinet nede på 15%, sukker- og stivelsesindholdet ligger lavt. Grønpiller det samme, sukkerindholdet, stivelsesindholdet ligger også lavt her. En anden kilde er Regulator Complete plus Fiber Mash, der er råproteinindholdet nede på 12 og lav sukker og stivelse. Råpiller er også en råvare, men som du kan se her, så er det ikke proteinindholdet råpiller ligesom udmærker sig med, men det bidrager dog med noget. Så har vi lavet en rød linje, og nedenunder den linje, der ligger de råvarer, vi ikke anbefaler. Den første er Espassette. Den har et fint indhold af råprotein, og sukker og stivelse ligger også fint lavt. Men det, der er udfordringen med Espassette i større mængder, det er, at Espassette indeholder en komponent, der hedder tannin. Og tanninerne, de hæmmer proteins frigørelse fra tarmen og ind i blodet, og derudover så binder de også mineralerne. Så har vi ærter, som ligger forholdsvis højt på protein, men kig lige over på stivelsen. Det er et no-go for de fleste heste. Hestebønner ligger
en fin procentdel af råprotein, men hvis du kigger over i stivelsesdelen, så ligger det desværre også alt for højt. Hvordan ser en foderplan ud, når du bruger Regulator Completes produkter? Det jeg viser her, det er per 100 kilo hest. Det vil sige, har du en hest, der vejer 500 kilo, så ganger du alle tallene med 5. Har du føl, eller har du heste, der har hård konkurrence, hård træning, eller indgår i avl, så er det andre tal, og dem finder du alle sammen på vores hjemmeside. Hesten har behov for 1,5 kilo til 2 kilo vrap, gerne lav på sukker. Hvis vrappen eller grovfodret ikke indeholder tilstrækkelig protein, så er du nødt til at finde den mængde hesten har brug for og give den det i krybben udover. Derudover har de fleste heste gavn af at have adgang til halm. Så skal du vælge et af Regulator Completes vitamin- og mineralprodukter. Og er din hest mellem 3 og 15 år, så har den brug for per 100 kilo hest 17 gram Supreme Minerals. Er hesten en seniorhest, har den brug for 20 gram. Grunden til, at seniorhesten har brug for mere, er fordi, at seniorindivider optager dårligere i forhold til, da den var ung. Vælger du Everyday Happy, så per 100 kilo hest er der brug for 65 gram. For seniorhesten, den har brug for 80 gram. Vælger du Peak Performance, så har hesten brug for 65 gram per 100 kilo hest, og seniorhesten har brug for 80 gram per 100 kilo hest. Derudover så skal du tilføje 10-14 gram salt oven i den her portion, du har valgt af Regulator Completes produkter. Så vil jeg foreslå, at hvis du har en hest, der er begrænset i sin adgang til grovfoder, og dermed også begrænset i sin adgang til mængden af fibre, at du tilfører fibre, der hjælper hestens tarmflora med at trives og have det godt. Der kan du bruge fibermash, for eksempel 65 gram per 100 kilo hest. Og går din hest nu ikke på fuldtids sommergræs, så vil jeg anbefale dig at tilføje algeolie. Cirka 2,5 til 5 ml per 100 kilo hest. Med mindre du fodrer med Peak Performance, fordi der er det allerede inkluderet. Den her mængde foder af Regulator Completes produkter, det kan du bare samle og blande i en portion, enten med eller uden vand, og servere det for hesten 1 gang i døgnet. Det er fint, hvis hesten er sund og rask og ikke har nogen problemer. Har den udfordringer, som for eksempel at der er et eller andet med den, eller den er på ekstrem hårdt arbejde, så kan det være en fordel at fordele det 2 gange i døgnet. Og derudover så har den brug for at få tilført grovfodret, altså sit vrap og hø, ligeligt over døgnet, de her 3-4 gange. Og så er det eneste, du skal huske på, det er motion til hesten og gode venner. Sådan her ser hjemmesiden ud. Der hvor jeg har sat den røde streg omkring, der har vi et punkt, der hedder sådan gør du, og her gennemgår vi stort set alt det, jeg har gennemgået her. Så hvis du bliver i tvivl om noget, så kan du gå ind og finde det her under grovfoder, under vitaminer, under salt og under omega-3. Og det der du skal være opmærksom på i bunden af, hvor vi for eksempel har beskrevet grovfoder, der har vi inspirationsblogs, for eksempel hvordan du kan få hesten til at tage på, eller hvordan du kan få hesten til at tabe sig, eller hvad gør du egentlig, hvis du har et grovfoder, der slet ikke er egnet til din hest, altså et grovfoder, der er fyldt af sukker. Hvad kan man så gøre? Et andet sted på vores hjemmeside, der kan du gå ind og kigge i foderplanen, hvor hvis du trykker på pilen, så kan du se doseringsskemaer. Du kan se, hvor hårdt din hest er arbejdet, før den egentlig skal op i det niveau, der hedder moderat arbejde eller krævende arbejde, altså og skal have mere end en hest i let arbejde. Du kan gå ind i vores blogs. Vi har virkelig mange blogs, som er værd at kigge nærmere på. Så er vi kommet dertil, hvor jeg skal sige tak for nu, og jeg håber, du har fået viden og inspiration, og er du i tvivl om det mindste, så book en telefonkonsultation, så finder vi en løsning, der passer til dig. Og har du lyst til at kigge mere end ud over vores hjemmeside, så kan jeg invitere dig ind på Facebook i Regulator Completes kundeoplevelser. Der er masser af gode råd og masser af sparring.